Men jeg er kommet i dag for, ja, fordi jeg er nysgerrig på at høre lidt mere om, hvad planfonden gør. Jeg har fundet selvfølgelig en masse informationsmateriale og videoer, det er godt. Jeg tænkte, det var rart lige at høre lidt mere om det. Vi spørger dem om alt muligt, og der er ingen spørgsmål, der er. Så ser jeg frem til, og der kommer en og fortæller om at være sponsorbrand på det samme land, som mit sponsorbrand også bor i. Det er første gang, jeg ligesom har været til sådan et fysisk event, ellers så har al kommunikation altid foregået på post og online, så det gør virkelig en forskel. På den måde skaber man både et mere behageligt, men også et sundere miljø. Og høre endnu flere historier og se, at det nytter noget, at vi står sammen. Og I er nemlig nogle af de allervigtigste for vores arbejde. Ja. Trofaste sponsorer, I er engageret, og det med, at I møder op her i dag, og vil høre lidt mere om, hvad er det, vi laver, hvad er det for en forskel, I og vi tilsammen er med til at gøre, betyder rigtig, rigtig meget.